Så er det i dag, at der er Black Friday inde på min hjemmeside Mikkel3ershop.dk Som I kan se her, så er der stor rabat Og der er nye trøjer her Hvor den her nede, den er limited Så den er mega sjælden og den bliver aldrig solgt igen bagefter Og så er der den der trøje, og den der trøje Og ja, I kan bare gå ind under produkter, så kan I se alt det, jeg sælger Og der er altså stor rabat på det hele Så skynd jer ind på mikkeltriershop.dk Det er det øverste link i beskrivelsen Det er jo geniale julegaver, og det bliver solgt rigtig hurtigt Alle, der køber han, får også en hilsen mad fra mig. Så altså, hop nu herinde, Det er også i beskrivelsen. Skynd jer, ja, fordi det går helt amok herinde. Okay, så jeg har fulgt efter Emil i noget tid, og han står lige herovre på kikker. Han står lige der, han aner ikke, jeg er her, og øh, jeg tror, at det ligner, at han er ved at jeg ja, plukke de der blå blomster der, men i hvert fald, så er min plan nemlig, at jeg skal finde hans nye base, og så skal vi udspionere ham inden, og øh, det, det bliver mega, mega spændende, fordi han har sagt, at jeg aldrig kommer til at finde hans nye base, og jeg aldrig kommer til at kunne springe i luften og alt muligt, så øh, det bliver altså lidt spændende, men lige nu der står han altså der, og jeg ved, og øh, måske at plukke blomster, så spørgsmålet er, og vi kan nærheden af hans base lige nu, øhm... Jeg, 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 tror bare, vi prøver at snige os om bag ham, fordi så kan vi lige nå at hoppe der ind før, at han kommer hjem. Uh, så det, uh, okay, jeg kigger ikke den her vej. Uh, okay, kan vi gøre det? Kan vi gøre det? Okay, det står med ryggen til nu. Damn it, okay, uh, det den her vej? Det er virkelig svært, fordi jeg har jo ikke været her før. Oh my god, der er et eller andet der. Det ligner bedrock. Hvad? Vent, hvad? Oh my god, jeg tror det er ham. To do Okay, okay, det er så meget ham det her Hvordan har han lavet en bedrock base? Ja, den kommer jeg ikke til at springe i luften, det har ret i Men bedrock, hvor har han fået fat i det? Og ved han overhovedet godt, at hvis det er Altså, han kommer aldrig til at kunne fjerne det her igen Altså, øh, <laughs> det, <laughs> det, er så dumt der Men alle de her malerier, og hvad står der herovre? To do, mandag, ballet, tirsdag, spise, bag Ej, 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 okay, det er så meget ham det her og hvad er der herinde? Der er et øh, kisterum og et toilet Okay, super Der er ikke så meget mere til den her base her egentlig Men øh, det, ja, det ved jeg ikke Vi skal vel egentlig oh, Vent g Jeg tror han er på vejen uh, Okay, hvad gør vi, hvad gør vi, hvad gør vi uh, Okay, jeg hopper herud Sådan der uh jeg ved ikke om I kan se lige til venstre står for mig der Vi skal virkelig være stille lige nu Men han står lige der Og jeg er seriøst på spand hvis det han her kommer herind Altså jeg kan jo ikke slippe ud nogen steder Jeg kan ikke engang hugge mig ud Fordi det er bedrock vi står i lige nu Med mindre på her Oh my god det der var jeg tror jeg godt vi kan komme ud Men jeg øh, ja spørgsmålet er om der er tid til det Ellers så må jeg gemme mig i Toilettet Eller hvad Ej nej, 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 det... Ej, det tør jeg altså ikke Prøv at tænk, hvad han har lavet på det her toilet Ikke, altså det er seriøst for ulækkert øh, jeg ved det er seriøst ikke Okay, hvad flik mig den der vej Fordi der står han, eller Nej, ved hvad Nej, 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 nej. Han er i kiserum lige nu Oh my god, oh my god Og oh, han kigger den der vej uh, yeah, uh, hvad gør jeg Okay, jeg hopper herned Øh, uh, uh, 3, tre, to, en kom uh! Okay, der er virkelig mørkt herinde Men, uh... Er han altså lige kom den på toilettet, og øh, jeg ved ikke, åh oh, nej, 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 han skal tilsætte sig, nej, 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 nej. det gider jeg ikke det her, åh oh, nej, nej, ad, ad, uh, nej, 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 please for det års, please for det os, hurtigt, åh oh, nej, nej, skal han til at trække ud, åh oh, nej, han skal til at trække ud, hvad, hvad, gør vi ved dig? Nej! Uh, vent, uh, vent, hvad? Hvor er jeg henne lige nu? Nej, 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 nej! Hvad? Jeg, jeg, tror, jeg tror, jeg er ved at blive skyldt ud. Jeg tror seriøst, jeg er ved blive skyldt ud, venner. Nede i kloakken. Ja, det tror jeg, jeg ja. er. jeg nede i kloakken lige nu? Det kan simpelthen... At det der tis? Ej, nej, nej. Vent, er det blod? Ej, okay, okay. Nu, nu må det simpelthen stoppe der. Hvor er jeg henne? Og hvordan kommer jeg ud? Det her, det kan jeg ikke lide. Det kan jeg seriøst ikke lide. Åh, oh, nej, nej, nej. Huh? Hvad er der dernede for enden? Ej, nej, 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 nej okay øh, er, er det en drøm, det her? Ja, jeg tror, det er en drøm, det her Men, eller vent Fordi jeg gemmer jo i toilettet, ikke? Og, og så kom Emil på toilettet Og så skyldte han Jeg tror, jeg er nede i kloakken lige nu Ej, nej, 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 nej Det er virkelig ulækkert Der lugter altså også pænt meget Okay, hvad er der så? Prøv at jeg er lige blevet skyldt ud Jeg er lige blevet skyldt ud Det er ikke særlig sjovt, det her men der er et spor af tis den her vej Og så, vent, hvad står der derovre? Emils, oh my god Okay, det kigger vi på Hvad? Og der er bag derovre og Hæ? Hæ? Hvad? Martin? Hvad? Hej, hej Martin Hallo, længe siden mand Ja, det må man da nok sige Hvad, Hvad, Hva laver du hernede? Jamen, jeg gemmer mig for Emil i hans toilet, og så whoopty, så er jeg her. Ja, det er præcis det samme, der er sket for mig. Men, hvor, hvor lang tid har du så været hernede, Martin? Fire måneder, du. Ja, uh, ej, nej, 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 det kan det, det jeg ikke holde til, det kan jeg synes. Du forsvandt også bare lige pludselig, og så har jeg aldrig nogensinde set dig igen. Har du bare boet hernede, så? Jabber dabber. Ej, mand, okay, ja, det er godt nok. Ej, nej, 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 okay, så, så kan det være, at jeg aldrig nogensinde kommer ud igen. Men hvad er det herovre? Emils baghytte har han seriøst lavet En hytte Ud af bag hernede fra Altså nu skal vi jo også lige tænke på at Det er et toilet på altså i hans hus ikke? Og, og, og det, så må det være hans bag og tisse alt det her Med mindre når han har gæster og sådan noget Emils baghytte Ej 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 ej, ej hvor er det ulækkert det her man. Ej mand Altså jeg bliver nødt til at lægge en eller anden plan for hvordan jeg kommer ud herfra Er der overhovedet noget i de her ki Åh oh. Oh my god, det der, det ved jeg ikke lige, hvad vi kan bruge til uh, fordi, uh, når vi er i en kloak, så ved jeg uh, uh, Martin, har du nogen idéer? Nej, overhovedet ikke Dammit, okay Øh, uh, ja yeah. altså, Så har han sikkert også set det der i kisten jo Hvad skal vi gøre? Jeg ved seriøst ikke, hvad vi skal gøre Okay, vi kan jo starte med i hvert fald at uh... Nej, det kan vi ikke rigtigt Nej, det kan vi ikke Øh, okay, spørgsmålet er, om vi lige hurtigt skal svømme op igen igennem... Ej, nej, nej, det bliver ulækkert det her. Det bliver søgt ulækkert. Svømme op igennem her. Øh, vi kan ikke rigtig svømme længere end det her. Ej, mand. Okay, så, så tror jeg altså bare, at vi skal... Ja, jeg, jeg tror, at vi skal sætte en masse til hernede, og så håber vi på det bedste. Så vi sætter det inde i huset her, og så tænker jeg altså bare, at vi tæller for det. Åh oh, nej, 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 nej. Sådan der, okay, er I klar venner på, at øh, vi tænder, og så løber vi, og Martin du skal også være med, fordi det, det, jeg, jeg redder også dig, okay 3, 2, 1, sådan der, oh my god, oh my god, oh my god, det er så godt det her Venner, jeg tror, jeg tror vi gjorde det Martin, øh, Martin vil du med, hvad, hvad nu, nu, så, så er du sat ud om det, ved du hvad, okay men jeg skal i hvert fald ud Yes Husk nu lige alle sammen At det er jo Black Friday i dag Okay så sørg nu lige for Lige nu Hop ned på det øverste link i beskrivelsen Eller ja Mikkeltriashop.dk Og køb en masse Der er kommet nogle nye trøjer ud Og prøv at de bliver solgt Mega hurtigt Så skynd jer nu at tjekke det ud Inden det er for sent Okay det er jo nogle geniale julegaver Og den ene den er limited Så det vil sige den bliver aldrig solgt igen Den er altså ret sjældent Skynd dig nu ind Og alle der køber får altså en håndskrevet hilsen med Vi ses